Hej igen. Det var vist på tide, vi kom på igen her. Jeg synes, der er gået lidt lang tid, men der har været travlhed rundt omkring. Nu er vi her. I dag skal vi lave nogle blomster af gips, og de kommer til at se sådan her ud. Til det skal vi bruge et underlag af plastik og vindseltråd. Sølvvindseltråd bruger jeg, fordi det smitter ikke af, når man senere skal lægge noget gips på, som bliver vådt. Man starter med at lave en skabelon til blomsten, og der trækker jeg cirka en 30 cm ud fra rullen her. Og dem laver jeg 6 stykker af. Man kan vælge at lave blomsterne store eller små. Jeg kan for eksempel lige vise en lille mini blomst her, hvis man synes det er størrelsen. Så laver man bare, man mindsker centimeterantallet på stoltråden, og så laver man den bare i mindre form. Når man har klippet 6 stykker stoltråd ud, som man skal bruge til selve bladet, så bøjer man det på midten og ligesom laver en spids, og så former man et blad. Og der sker så det, at man snor stoltrådsenderne om hinanden. Og sådan ser et blad ud. Et bladskabelon til den blomst, vi skal lave nu. Jeg har lavet mine 6 stoltrådsskabeloner for igen at spare lidt tid og ikke få så meget information om, hvordan man laver de her blomster. Til det, så samler jeg de 6 stoltrådsskabeloner, og så tager jeg ligesom fat på det ene bladsben og snor det rundt om de andre, for ligesom at have styr på det og holde samling på alle trådene. Så sker der ikke andet, end at jeg folder bladene ud efter, og jeg bøjer dem en lille smule nedad, så det buer sådan lidt. Her. Nej, ved I hvad? Jeg er kommet til at lave 7 her. Det gør ikke noget. Vi klarer den nok alligevel. Sådan. Nu har jeg lavet formen, som jeg gerne vil have på min blomst. Og jeg skal bruge en skål med vand, og jeg har en grundskål, som jeg altid bruger til de her ting, fordi der sætter sig ting fast på kanterne. Så brug en skål, som det ikke gør så meget, at der kommer noget aftryk af det, man døber i. Eller også så skal man skylle den lige umiddelbart efter, man er færdig med at arbejde med sin gips. Gipsen her er købt færdig i ruller, og der trækker man simpelthen et stykke ud på en, hvad har vi her, en 17 cm og klipper det af. Så sker der ikke andet, end jeg dypper det i skålen her, som er fyldt med koldt vand, og så folder jeg det rundt om bladet. Og der må man arbejde lidt med hvert blad. Og det er ikke særlig svært at arbejde med det her gips. Og det tørrer faktisk utrolig hurtigt. Når jeg har viklet et gipsstykke rundt om mit ene blomsterblad eller kronblad, så retter jeg det til og glatter det lidt med en finger. Sådan der. Så det kommer til at sidde rimelig jævnt på selve stoltrådsskabelonen. Og det er måden, man fortsætter på på resten af bladene.
Jeg har en her, hvor jeg kun mangler at komme to blade på. Eller to gipsstykker hedder det jo. Og de her ruller, dem køber man i Pandoo Hobby, og der kan man også få de andre materialer, man skal bruge hertil. Og gipsen ligger i små æsker med to ruller i hver, så der er rigelig brug til masser af blomster her. Og det her er jo noget, alle kan være med til at lave. Så mangler vi et blad her. Jeg har klippet nogle stykker i forvejen. Det kan man lige så godt gøre, så man ikke skal sidde og fedte med sine våde hænder. Og jeg har nogle mærkelige hænder i øjeblikket. Jeg har lige været ude og grave nogle forskellige grønne ting op fra grøftekanten. Og der var så mange brændnæller, så mine hænder, jeg sad nærmest med dem op i luften i går. De gjorde bare ondt, og de brænder stadigvæk nogle steder. Det er så det sidste blad på selve blomsten her. Og jeg former det lige, og I kan se, hvor fint de andre er tørret op her. Så skal vi lave en midte på blomsten, og til det bruger jeg bare også to stykker. Jeg døber i vand, og så krammer jeg dem let, og trykker lige det værste vand af. Den lægger jeg i midten, sådan ret tilfældigt. Og så retter jeg den til med min fingerspids og trykker den let, til jeg synes, den har sådan en jævn midte. Der. Det tror jeg er fint. Stilken her, hvis man gerne vil have rigtig lange stilke på sin blomst, så øger man bare ståltråden. Man kan altid klippe af den. Og om selve stilken, der har jeg klippet et længere stykke, som også døber i vand. Og husk lige det plastik, fordi det der gips, altså når det ikke er særligt tykt, så tørrer det altså op hurtigt. Og så skal man stå der bagefter og rense bord og alt muligt. Man kan lige så godt gøre det ordentligt fra starten, siger jeg nogle gange. Så er jeg lidt dum. Og så glemmer jeg det, og så tænker jeg, åh, jeg kan lige rense det af bagefter. Ikke? Og så ligger det der flere dage, og så tager det 100 år en madpakke om at få renset det hele. Her vikler jeg bare gipsen rundt om ståltrådsenderne. Sådan. Og nu kan I godt se, den er ret tyk og kraftig. Og det, der gør jeg simpelthen det med mine fingre, at jeg presser den lidt og drejer fingrene henover. Så får man en pæn jævn stilk. Sådan. Og det er det færdige resultat. Lad blomsterne ligge, når du har omtrukket dem med gips, et par timer, til de er rigtig gennemtørre. Det er faktisk meget nemt at mærke på dem, om de er tørre. De bliver jo stive, når de er tørre, så derfor er det vigtigt, at de er bukket i den rigtige form, når man begynder at montere med gipsen. Men jeg lægger blomsten til tørre på plastikken her. Og skyller lige mine fingre for det værste gips. Jeg skulle have haft et lille viskestykke her, men skidt med det. Skidt med det, siger vi bare. Ja, og i buketten her, der har jeg en færdig blomst. Og her vælger man jo fuldstændig selv, hvordan man vil dekorere sine blomster. Jeg har valgt en ganske almindelig børneakvarel, sådan en lille farveæske her med forskellige farver. Og når de blomster, jeg har lavet her, der lægger jeg ganske let maling på, så de får sådan lidt dus udtryk. Man kan jo mætte dem meget med akvarelmalingen,
Hvis det er det, man har lyst til at lave de farver, der passer lige ind i ens, hvis man vælger at putte dem i en kande, eller en lille sød dose, eller te, man vil give den til, så man ved måske bor i en bestemt holdning. Her tager jeg en lille smule rød maling først, og jeg dupper lidt. Og jeg prøver lige på undersiden for at se, hvor mættet vil jeg have malingen. Her træder den meget rødt op, og det vil jeg egentlig ikke have, at min blomst skal have. Så jeg dypper den lidt i vandet igen, og så stryger jeg hen over bladet her. Og jeg bruger lidt vand til sådan ligesom at dupe det værste maling af. Fordi jeg gerne vil have, at den tørrer op og bliver sådan svagt rosa. Og på den her måde gentager man processen på alle bladene. Kan I se? Den var allerede bedre. Og man kan altså godt bruge samme pensel, man lige har dyppet til et par blade, så man får den der dusholdning i farverne. Man kan vælge også at male stilken, men jeg synes nu, at de er meget søde, hvis de er hvide. Og til sidst maler jeg bare midten, og det er præcis på samme måde. En lille dut gul maling. Kan vi se om... Jo, den var der sørme. Og de her blomster, dem har jeg lavet utallige gange, fordi jeg synes, de er sjove at lave, og jeg synes, de er nemme at lave. Og alle kan jo igen være med, og det er jo skægt, når man laver sådan nogle ting, at alle ligesom kan deltage i sådan en proces her. Og man kan jo bare klippe en skraldsæk op og dække hele sit bord af, så der ikke sker nogen ulykker, eller lave det i sit køkken. Det her er måden at lave blomster på, og man kan jo nøjes med at lave et par stykker med en lang stilk, der bare sådan svirper ud til siderne, eller man kan vælge, som jeg her har lavet mange. Og så kan man jo godt komme nogle friske grønne blade ned, eller nu har jeg tilfældigvis taget en kaprifolie fra min have. Og så noget, det vil jo så selvfølgelig ikke holde særlig lang tid. Men det er jo sødt, hvis der lige kommer nogle gæster på besøg, at man lige sådan sætter et par enkelte grene i og dekorerer sin buket. Jeg regner med, at næste gang vi ses, at vi så er gået udenfor. Nu er det jo ved at blive dejligt vejr og lidt lunere, så at vi har lidt fuglefløjt i baggrunden. Ha' det rigtig dejligt, til vi ses næste gang. Hej.